Her har jeg så tre skud, hvor min kikkert var bare indstillet, som den stod på 200 meter banen, det vil sige med fem klik, det der svarer til en halv mil, eller 0,5 mil. Og her der kan jeg så se, at højdemæssigt sidder de alle sammen ens. Der er lidt variation på grund af, at vinden skifter lidt fra retning til retning. Den siger her, at centrum af gruppen skulle 10 mm mod højre. 1 cm på 300 meter, det vil jeg slet ikke begynde på, fordi der er lidt vind frem og tilbage. Det er jeg rigtig tilfreds med, at den sidder, som den gør. Men højdemæssigt, der skal vi 268 mm op. Det vil sige, ja, 268,7 i runde tal, 27 cm. Og da vi er på 300 meter, så svarer 1 mil her, der svarer til 10 cm på 100 meter, den svarer så til 30 cm. Så her skal vi ikke helt 30 cm op. Så jeg vil give den 9 klik opad, så skulle vi meget gerne være heroppe, hvor vi er nu. Så skulle de næste skud sidde heroppe omkring centrum. Så det prøver vi lige nu. Den står på 0,5 nu. Nu tæller vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der prøver vi at give den de næste tre skud. Hvis kikkerten passer og tracker ordentligt, så burde den være oppe i nærheden nu. Nu klikkede jeg den 9 klik op, der skulle svare til de der 27 cm cirka. Og jeg må skulle sige, at den her kikker, den overrasker mig. Som I kan se her, vinden den påvirker den lidt, men højdemæssigt, det kunne ikke være bedre. Den siger, at se, midten ligger nu 68 millimeter herude. Y-aksen, vil sige her, de ligger 13 millimeter under i gennemsnit. Og eftersom et klik, det bliver 3 centimeter derude, så kunne man kunne godt give den et klik, så ligger man cirka 15-17 millimeter højere. Men det er så nøjagtigt, som det kan være. Og her, som sagt, vi ligger nede i en dal her i Vingsted. Det gør, at nogle gange så kommer vinden lidt fra den ene side, lidt fra den anden side. Det kører nogle gange lidt rundt hernede, som vi også kan se på vimplerne derude. Men det vigtigste her, det er jo selvfølgelig lige højden, og det passer bare 100%. Se, nu står den på 14 klik, altså 1,4 mil. Nu prøver jeg at sætte den ned på 0. Sådan der. Og så skyder jeg et skud. Det skal jeg gerne sætte ret langt under. Da det svarer til 100 meter, så prøver jeg at sætte den tilbage på 300 meter igen. Og se, om den ender samme sted. Ja, den sidder 41 cm nede. Som vi kan se her, et skud, hvor den var indstillet til 100 meter, og bagefter så har jeg så skruet den tilbage op på 300 meter, og den første her,
trak jeg måske lige lidt. Der følte jeg, at skuddet gik lidt forkert, men som I kan se, de sidder nogenlunde. Mit førstehåndsindtryk af den her Sightmark kikkert. Jeg er faktisk blevet positivt overrasket. Glasset er faktisk selv på 18 gange forstørrelse, der er det forholdsvis nemt at placere øjet rigtigt. Det har jeg lidt bøvl med min Nikon, må jeg indrømme. Men alt i alt er jeg simpelthen overrasket over det her, over den kikkert her. Den overgår mine forventninger, for jeg vil sige, det er ikke en Zeiss, en Swarovski eller et eller andet. Det er jo ikke en kikkert til 30.000 kroner. Så mine forventninger var selvfølgelig heller ikke. Jeg mener, at den udsalgsprisen i Danmark ligger omkring 5.000 kroner. Og det vil sige, det er med belyst trådkors. Kun rødt lys godt nok, men fra helt svagt. Jeg har testet i tusmørke, efter solen var gået ned. Hvor det er ikke noget med det blænder eller noget. På den svageste, der er den perfekt til sådan de sene timer, man tager ud, så længe man kan se noget. Den højeste styrke, jamen er det solskinsdag, og du gerne vil have lys i trådkorset, så fungerer det fint. Og der er 11 indstillinger. Som sagt, fra 3 til 18 gange forstørrelse, 50 mm lens, 30 mm rør. Der er lige nogle små ting. Men til den pris, der vil jeg sige, der får man virkelig meget for pengene. Og det her, det tror jeg altså, det skal jeg se, om ikke... Det er jeg ikke sikker på, at jeg piller af min riffel igen. Fordi det kan jeg virkelig godt se, at trådkorset, jeg er sgu blevet lidt forelsket i det. Og super, altså lige så godt glas som på min Nikon. Det er i hvert fald oversteget mine forventninger, det er helt sikkert. Jeg vil sagtens anbefale Sightmark. Nu skal det selvfølgelig testes, og det her det er et, der har været ude at blive testet før. Det har faktisk fået nogle tæsk og nogle skrammer. Umiddelbart så fungerer det, som det skal. Den her forstørrelse her, den går lidt stramt, men der følger sådan en flow lever her med, der faktisk gør det ret nemt. Ellers er den en lille smule stram. Parallaksen her, jeg vil egentlig ikke sige, at den er stram. Jeg synes, den er ligesom den skal være. Måske kunne den godt have været en lille smule løsere, men det er også godt, at den ikke, man går ikke lige imod noget, og den drejer over på noget forkert.